Jamen for det første så er OB en klub, hvor vi hele tiden skal udvikle tingene. Og en af de ting, vi skal udvikle rigtig meget på i øjeblikket, det er sundhedssektoren. Og da vi fik mulighed for at lave et samarbejde med Benefit, jamen så gav det mening at tage en samtale med dem, og vi er faktisk blevet enige om, at det her det kunne blive et rigtig godt setup, fordi vi opererer ud fra de samme værdier og tanker, og også udvikling. Benefit skal bidrage med at udvikle spillerne i forhold til at gøre dem opmærksom på, hvad skader er, og gøre dem opmærksom på, hvordan at de skal genoptræne de her skader. Hos Benefit kan vi bidrage med med teamwork og med kompetencer, som ligger inden for det her område omkring varetagelse af sundhedssektoren. Min opgave bliver her at være tovholder og sundhedssektoransvarlig. Og så har jeg to ansatte, som vil være gennemgående personer hernede sammen med mig. Jeg vil gerne ind og præge spillerne i en periode, som er rigtig vigtig for dem. Det er jo en periode, hvor de både bliver formet som spillere og som mennesker. Og derfor så er sundhedssektoren en vigtig faktor, fordi man kan sige, at skaderne er jo det, som begrænser med deres udvikling som spiller, men selvfølgelig også begrænser deres præstationsevne og mulighed for at hjælpe holdet. Så jeg glæder mig egentlig i det hele taget til at blive en del af et setup, hvor man forhåbentlig kan bidrage til, at der er en masse spændende talent, der bliver udviklet. Vi glæder os helt vildt til at komme i gang. Vi glæder os til at se, hvordan at de samarbejder med vores spillere, med vores trænere. Vi er sindssygt glade for, at de har lavet en aftale med os i 3 år.